Det vi skal i dag, det er, at vi skal eftermontere den her nye styreboks til powermoveren, som hedder Bluebox FM. Det der er med Bluebox FM, det er, at den har bedre send- og modtageforhold i forhold til det gamle system. For jer tekniknørder derude vil det betyde, at den sender og modtager på noget, der hedder 868 MHz. Fjernbetjeningen. Den har en knap til elektrisk til- og frakobling af rullerne nu. Ligesom man også har et glidende køresystem i forhold til det gamle, hvor du simpelthen kører, ligesom du gør med en bil. Stille og roligt med bløde bevægelser. Og det er hamrende nemt at eftermontere, så derfor så vil jeg vise jer, hvordan man gør. Det første vi selvfølgelig skal sikre os, når vi skal eftermontere det her nye styresystem, det er, at hovedafbryderen er slukket, så derfor sørger vi for, at den er slukket. Og det kan vi se inde ved selve boksen. Der skal dioderne være slukket. De 2 lysdioder, som sidder nede på bagsiden. Det vi skal først, det er, at vi skal have fjernet selve låget fra boksen, så vi kan komme til ledningerne. Nu har vi fået fjernet låget fra den gamle styreboks, så vi kan komme ned og se kablerne. Og nu skal vi jo så til at overføre kablerne til den nye styreboks. Og her i den her vogn er det jo dejligt nemt, fordi der er masser af plads, så den nye styreboks kan ligge her ved siden af. Og så er det simpelthen bare at tage kablerne og overføre til den nye. Havde jeg ikke haft så meget plads, så kunne jeg have gjort det, at jeg kunne have taget noget tape og markeret op med plus og minus og højre og venstre og batteri ind og ud, så man lettere kunne eftermontere det op på en væg. Det jeg vil gøre først, det er at jeg vil tage de 2 ledninger, der sidder her. Det er batteriet ind plus og minus. De skal føres over på den nye styreboks. Og grunden til at jeg gør det først, det er fordi jeg gerne vil tjekke, at styreboksen den fungerer som den skal. Det vil sige, når jeg har fået overført de her 2 kabler, så vil jeg lige prøve at tænde systemet en gang for at se, om der er lys i de dioder, der skal være. Og så tester vi simpelthen. Og der var jo lys på systemet, så lad os kigge ned på boksen en gang, fordi nu skal vi til at montere motorerne. Du har udgangen til motoren siddende, en på hver side. Det der er med det nye styresystem kontra det gamle, det er, at vi skal have flyttet kablerne over på den anden side. Det vil sige, at man krydser simpelthen fra højre til venstre og venstre højre. Det man lige skal være opmærksom på, det er, hvor sidder moveren egentlig henne på din campingvogn. Sidder den foran akslen eller bag ved akslen? Sidder den foran akslen, så skal plus jo selvfølgelig monteres på plus og minus på minus ud til motorerne. Er den derimod monteret bag ved akslen, så skal vi have vendt spænding i motoren, så den kører den anden vej. Det gør man nemt ved, at man sætter plus på minus og minus på plus. Og så er kablerne simpelthen monteret på det nye styresystem. Så vi lukker låget, lægger boksen lidt til side, og så er det simpelthen bare at få fjernet den gamle styreboks fra bunden af vognen. Nu har vi så fået monteret alle kablerne, og er egentlig stort set klar til at køre. Men inden vi monterer boksen færdig, så vil jeg gerne lige teste, at det hele det virker som det skal. Så vi sætter noget strøm på, og vi tænder for fjernbetjeningen. Og når den lyser konstant her, så er der hul igennem. Og lad os så gå ud og se, hvad den siger. Og selvfølgelig tester vi lige i begge sider, for at være sikker på, at begge sider kører, som de skal. Vi er blevet færdige med at montere boksen, og den er klar til at køre. Vi skal så bare selvfølgelig have skruet den fast. Det kan enten gøres med skruer, som der er lavet huller til her, eller også kan man simpelthen sætte noget dobbeltklæbende eller noget dobbeltklæbende velcro, så man kan sætte boksen fast i bunden af vognen. Det vi bruger her, det er bare en gang dobbeltklæbende tape, da den jo bare ligger nede i bunden af vognen, og egentlig ikke kan ryge frem og tilbage. Og den her ledning, som før sad ud gennem bunden, den lader vi ligge i vognen nu. Det er slet ikke nødvendigt mere. Det var så nemt det var, så vil jeg bare ønske jer en god fornøjelse med at gøre det selv derhjemme.